Hej så alle sammen og velkommen til den her video. Det her det er første video. Ja. Ja, og vi spiller Escape Tsunami på. Yes. Og vi spiller med Julius. Ja, og Nikas. Og det er sjovt at slå Nikas. Det kan han godt lide, kan du ikke? Og jeg er meget bedre end ham. Ja. Og nu skal jeg lige til. Du har så også spillet det i så lang tid, Niki. Det har jeg ikke. Nå, okay, skal vi begynde? Ja. Og Vil du se Open Lucky? Ja. Og det her er spændende. Skriv i kommentaren, hvad I tror, han får. Nå, okay. Let's go. Okay, jeg har noget med. Og vi har en idé, hvis det er. Jeg kan ikke huske, hvor mange subscribers var det, vi skulle have, for at vi gad at give 50. Hvis vi får hvis vi får 100 subscribers inden for en måned, ikke også? Og sådan tygt, så giver vi en Divine væk til en af jer. Er det ikke rigtigt? Ja. Hvis der er overhovedet nogen, der ser det. Og hvis hvad? Hvis det er 50, så laver vi en giveaway med en Celeste. En Celeste? Ja, en Celeste, ja. Og hvad for en tænker du, det bliver? I kan lige se, det her det er Nikas' base. Eller skal det være en af mine eller dine? Ja, den ligger heroppe. Og den er næsten. Der er meget langt til nu. Men jeg tænker, at den skal være på max Celestial. Ja, så det bliver max levelet. Den er sådan. Job, Sahur. Ja, og money mutation, det er den bedste mutation i hele spillet. Okay, sindssygt. Okay, så hvad for en var det? Ja, det var den her over, den her job. Okay, jobben. For 50 subscribers inden for hvor lang tid? En måned. Inden for den her video bliver lagt op, så er det en måned. Jeg tror, den her video bliver lagt op i morgen. Ja, det gør den vist. Nå, nu skal vi til at spille lidt. What? Der står jeg lige næsten sådan lige halv ude alene. Og Nikas, han plejer at drille mig med der, hvor jeg ikke havde VIP. Så nu har jeg VIP, men nu kan han drille mig med, at jeg ikke har VIP plus. Og hvis I møder Nikas inde i Roblox, ikke? Og så, Niki, skal vi lave en deal? Altså, jeg har ikke chatten, jeg ved ikke hvorfor, det er det der alders noget. Altså, Nikas han fik det bare tilbage. Men Niki, skal vi lave en deal, hvis der er en, der møder dig inde i Escape Tsunami for Brainrots, og de skriver, at de har subscribet til vores YouTuber-navn, skal vi så sige, så giver du dem en Celestial? Ja. Eller hvad? Du bestemmer. Ja, det kan jeg. Fordi der er nok ikke så stor chance, hvor det sker, tror du? Nej, det tror jeg heller ikke. Altså, det er fordi, du bestemmer, Niki, det var bare en idé. Ja, det vil jeg da gerne. Altså, det var bare en idé, Niki, det var ikke noget, du skulle. Det var bare en idé. Ja. Og hvornår kommer der nogle 5, 6, 7, 8. Og er det ikke rigtigt, Niki, de skal skrive i kommentaren, hvad videoer de gerne vil have? Det er gaming-videoer, vi laver. Ja. Så, og det er Roblox det meste. Det er Roblox. Ja. Så hvis I gerne vil have... Altså, vi tænker i hvert fald, vi kommer til... Der er i hvert fald 2 spil, der er sikre. Det er det her, kommer vi nok til at lave noget med, og så Roblox Bed Wars. Og så skriv lige i kommentaren, hvad det er, I gerne vil have for nogle spil, vi spiller. Og nu har jeg lige en Secret Money Lucky Block, som jeg lige kan åbne. Eller Money Secret. Celestial Lucky Block og en Celeste. Hvor sindssygt. Kom nu, hurtigere! Jeg tror ikke, den var vanvittigt god. Jeg ved det ikke. Niki, viser du, hvad du får herovre i lobbyen? Nej, jeg døde. Ej, kom igen. Den er helt hemmelig på talen, så man kan ikke få den.
Kan man... Nå ja, det er virkelig... Den er helt svært, hemmelig på. Jo. Prøv ikke, om du får den. Og bare lige det Prøv kan at se, godt hvad være, jeg fik ud dør af ret Fuse. meget. Fordi at jeg, selvom jeg ved, der kommer en bølge, så kan jeg godt lide at hoppe ind i den. Eller sådan noget. Så hvis der er dør, og det er ikke en undskyldning, bare rolig. Det er fordi, at jeg synes alligevel, det er svært at komme derop. Så nogle gange, så kan det godt være, at jeg tror, at jeg var ikke så god, men det er fordi, at ej, det er lige... Lige nu kan jeg godt lide det, fordi der er det der walk roll. Lige nu kan jeg godt lide det, fordi der er ja, det det der er ret walk sjovt, roll. fordi der kommer det der wave. Og jeg ved ikke noget om det. Jeg kan godt lide at tage chancer. Så er det løb. Ind her. Niki, hvor er du henne? Jeg vil Sådan gerne her. slå dig. Kom lige ind, hvor jeg er henne, så kan vi slå mig. Hej, Niki. Hej. Og bum, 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 bum. Miau. Og skriv, hvad video du gerne vil se, som sagt. Den her kommer nok op i morgen. Og Niki, skal vi måske prøve at lave et eller andet sjovt her? Det kan vi godt. Vil du se, hvad jeg fik ud af Fuse? Og nu er Weggrow endet. Hvad, Niki? Jo. 2 sekunder. Jeg kommer lige tilbage lige om lidt. Du kan lige underholde imens. Ja. Bare lige ham der Julius, han er den dummeste person, han har i sådan en hjerne. Og ja, og det ved jeg ikke hvorfor. Det kunne jeg godt høre. Jeg har haft mine høretelefoner på hele tiden. Niki, det kunne jeg godt høre det der. Niki, det er simpelthen ikke i orden. Men det er jo rigtigt. Nej, Niki, det er det bare slet ikke. Jo. Du behøver ikke at skjule det. Hvad er det, jeg gør forkert, Niki? Du behøver ikke at mobbe mig på den måde, mand. Og Niki, kom. Vi laver PvP. Kom, vi laver PvP. Kom. Og jeg tror ikke, jeg har lige fået den lucky blue. Jeg har lige fået den lucky blue. Nej, jeg ved at slå det. Og hvis I møder Nikas i går, så sker der ikke noget ved, hvis I bare lige stjæler nogle af hans brainwash. Nej. Ved du, hvad jeg fik ud af Fuse? Ej, jeg joker. Jeg fik en max. Matteo. Okay, den giver du lige til mig, Niki, ellers så bliver jeg ved med at slå dig. Okay, skal jeg sige dig noget? PvP'en, der bruger du den der, ikke? Hvad mener du? Kom op. Må jeg godt bruge en dårlig en, fordi du er jo så god, som du selv siger. Nå, ja. Eller jeg ved ikke, om den er vanvittig god. Jeg tager en Matteo level 18, sig. Bare kom op på toppen. Ja. Og jeg tror, det her det bliver det sidste, vi laver i videoen, fordi den er allerede ved at vare 9 minutter. Tænker du, det er fint, Niki? Ja. Så det her det bliver final PvP. Og hvad giver du? Jeg giver den her. Og jeg ved godt, Nikas sker noget bedre end mig, men jeg er heller ikke vanvittig god. Og han praler også så meget med, at han er så god. Så. Jeg joker. Men han er faktisk slet ikke så god. Han er slet ikke så... Eller det ved jeg ikke. Men I må gerne... 3, 2, 1 nu. Og først til 3. Let's go, mand. 1-0 til mig. 1-0. Det er ikke så godt. Hvor er du dårlig, mand, Nikis. Niki, du er så dårlig. Du er så... Og ham, der giver den bedre, han hedder Nikas, og jeg hedder Julius. Så kan I ikke lige skrive i kommentaren, Nikas, han er dum, eller sådan. Eller kan I ikke skrive, Nikas elsker Nutella? Hallo, vi er ikke i gang endnu, mand. Gå op til Hallo, gå op til din... der. 1-0 til mig. 3, 2, 1. Skriv i chatten, Nikas kan lide Nutella.
Nej. Jo. Okay. 1-1. Den der bør først 3 point. Så det her, det er finalen. Nej, det er det ikke engang. Ej, ups. Nej, hvorfor sagde jeg det? Fordi du er ret dum. Det var det, jeg sagde. Hallo, det var ikke sagt. Okay, 3, 2, 1. Nej. Hvis du vinder den ikke, så får du Matteoen. Niki, du får den ikke. Du får den. Jeg putter den ind i Fuse. Jeg putter den bare ind i Fuse. Ej, Niki. Du giver mig bare den Matteo, den vil jeg beholde. 3. Kom, Niki, lad være. Nej! Let's go! Nej. Ja. Altså, jeg er jo ikke en snyder, så. Den skal vel have den. Ja. Så hvad laver du? Du får den. Så stille. Ja. Hvad siger man så? Let's go. Jeg vandt over dig. Du er så dårlig. Dårlige taber. Nå, Niki, jeg tror, det er slutningen på videoen. Den var 11,5 minutter. Ja. Tak for, at I så med. Ja. Hej. Hej.